Q-Life laver medical devices, som kan bruges på hospitaler i kliniske sammenhæng, også på privatpraktiserende læger, og også derhjemme hos folk selv. Det er et produkt, der kan måle mange forskellige biomarkører. Fra blod, fra spyt, fra urin, og vi henvender os sådan set til alle mennesker, både i Danmark og i resten af verden. Vores udfordring var, at vi havde mange forskellige elektronikleverandører, og der var nogen, der havde svært ved at leve op til den kvalitet og den dokumentationspakke, som er nødvendigt. Og derfor søgte vi en leverandør, som kunne håndtere det hele. CB Svensen har jo hjulpet os i alle faser, lige fra de tidlige prototyper, hvor vi prøver nogle ting af, og senere, når vi nu kommer op i volumen, jamen, så er der jo krav til test, kvalitetssikring og igen dokumentation. Og der har CB Svensen været med hele vejen. CB Svensen er jo gode at samarbejde med, fordi der er en uformel og en jordnær relation, således at vi kan arbejde i at løse alle de små problemer, der måtte være undervejs. Vi har jo i forløbet oplevet nogle gange, at der var lige en lille detalje i vores elektronikdesign, der skulle rettes til. Og der er CB Svensen været hjælpsomme hver gang og løst de opgaver for os. Med CB Svensen, der får du en professionel partner, som er med dig i hele forløbet.